Alan Hyde. Velkommen til. Tak for det. Du har været med i True Blood, som er jo en kæmpe amerikansk serie, hvor du spiller Godric. Det er rigtigt. Du er ikke med i serien længere, fordi du har en fantastisk scene i serien, hvor du brænder op. Tager livet af mig selv, ja. Men du bor stadig over i USA. Hvorfor har du valgt at blive derovre? Ja, det ved jeg sgu ikke. Nej, jeg tog det over til at starte med og brugte de her 2 måneder, 2,5 måneder på at filme de første 4 afsnit i anden sæson, som jeg var med i. Og så tog jeg ellers hjem efter det, og alle mine venner blev studenter. Jeg blev nødt til at droppe ud 2 måneder før, på grund af... Fedt. Nej, men jeg tog i hvert fald tilbage og kørte med på vognen. Jeg tog min hue, som jeg havde betalt for, og dyppede den i lilla maling, og så tog jeg den på, så jeg følte, at jeg kunne være en del af det. Og jeg overvejede så, om det kunne være sjovt at tage til USA. Jeg kunne også tænke mig at komme over og prøve at være der, mens afsnittene blev vist i fjernsynet. Bare for at se, hvad det var for noget. Så jeg tog det over og tænkte, nu skal jeg være her en måned. Så bare over en måned. Altså, det er en stor tv-serie, hvis det fører til noget, så fører det til noget nu, fordi det her, det går stærkt. Ja. Og det kunne bare være sjovt at prøve, så jeg tog det over, men så, det var skide sjovt, og det var en kæmpe oplevelse. Fordi det er jo, og jeg vidste det ikke rigtigt, men første afsnit, jeg var med, eller et afsnit, jeg blev med i, blev sikkert sådan noget 6 millioner mennesker, eller sådan noget. Det var helt vildt. Det startede med, jeg kommer og føler mig helt fremmed i et land, og lige pludselig så bliver jeg genkendt på gaden, og stoppet ned i supermarkedet, og det var helt absurd. Men alting tog lidt længere tid, så jeg har været der lige siden. Jeg skal lige spørge dig om, hvordan blev du castet i Danmark til det, eller blev du castet i USA til det? Valgte du at tage til USA for at blive castet til det, eller hvad? Nej, det er jo det, som hvis man overhovedet skal have en chance for at komme med i sådan en tv-serie, så er det det, der manuelt skal ud i. Men det her det faldt ned faldt lige ned i skødet på mig. Jeg har lavet teater og kortfilm og noget tv og sådan noget herhjemme, siden jeg var 10 eller 11, men jeg har aldrig overvejet, at jeg skulle til USA og lave noget. Og så var jeg på skiferie i 3.G med skolen, og så fik jeg et opkald fra nogle danske agenter, managers, som sagde, hallo, vi har fået en mail fra en amerikansk caster, som de kan ikke finde en fyr til at spille den her rolle i den her store tv-serie, en vampyr-tv-serie. Skandinavisk vampyr. Ja, lige præcis. Ja. De har let over alt i USA, men der er simpelthen ikke nogen, som minder nok om Skandinavia. Altså, nu sender de en tilfældig mail ud til os. Og fedt, at Dolph Lundgren han vil blive for gammel. Ja, de prøvede de prøvede mig forskellige gange, ikke? Og de sagde, kan du ikke lige prøve bare at tale lidt mere højfrekvent? Ja, for det er bedre. Ole Thorsen. Men så ringede de, og så sagde de, jamen, vi kender ikke nogen manager. De sagde, vi har ikke nogen, der er så unge, men vi har hørt om en, der hedder Allan. Og så ringede de til mig, og jeg sad i Frankrig på det tidspunkt, og var pissfuld, sikkert. Jeg kan ikke helt huske det. Det var nok noget med Fana Branca. Men jeg sagde, det vil jeg da gerne. Lige snart jeg kommer hjem, så kan vi komme ind, og så kan vi filme en lille scene og sende over. Og så kom vi hjem og filmede sådan en lille scene og sendte over, og 3 dage senere, så fik jeg et opkald, 2-3 dage senere, hvor de sagde, at de var ved at skaffe mig et arbejdsvise, og at jeg havde fået rollen. Og når man fortæller den her historie i USA, så fatter folk ikke noget. Fordi det er ikke noget, der sker normalt. Det er sådan helt langt ude, at de har castet en direkte fra et bånd. Jeg kom derover, og de så mig aldrig rigtig i aktion, før dagen jeg var på sættet, hvor de sagde, værsgo, foran, altså, hvor vi gjorde det rigtigt. Det var rimelig nervepirrende også.